Jeg har valgt at bo her, fordi at, øh, det er en ungdomsbolig, der bliver tilbudt af kommunen. Det gør, at den er lidt billigere, end hvis det var en privat udlejer. Øh, og så sammen med, at, at den er sådan forholdsvis ny, så, så jeg har noget, der fungerer, og det kan jeg egentlig godt lide. Så er den også øh, dejligt delevenlig. Den er på ca. 32 kvadratmeter, Og den består af, af to rum, et soveværelse øh, og så et, øh, en stue og der er så et, et køkken i stuen med, med egen ovn og, og komfur. Så min kæreste og mig, vi, vi kommer rigtig godt overens her.